de andre spiller af. Det er ikke helt Jeg standard. dropper på Dooley. Skal jeg bare spille def udenfor, eller hvad? Bare gå med ind, måske. Ja. Så kan du høre og hjælpe af. Kom on, let's go. Jeg har bare ned og spiller den på... Jeg sætter mig tæt rampe. Kan du stå helle? Ja. Det var ikke dig, jeg snakkede. Det var super meget vores rampe. Nå ja, du har ramt. Never mind. Glem det. Ja, skide godt. Ind i døren. Smukker med. Hurtigt af. Jeg kommer op her. En tæt rampe. Jeg smukker af. Jeg kan ikke hjælpe. Disco. En var mod rampe, gutter. Skal I være klar på. Hold her. Jeg har... Det er jo nedvendt. Er det nedvendt? Men kan de være det? Ja. Men en af dem var tæt rampe, så der er kun en i nærheden. Jeg prøver lige at tjekke der her. Jeg spørger rampe, hyper. Dæk der. Ude til pack sidste lobby. Jeg så mig tilbage her. Lad Jeg mig tror, komme han er ud. på rampen. Jeg læste mod rampen, tror jeg. Er du med? Jo. Jeg kigger lige igen. Jeg tjekker lige igen her. Jeg ser ham ikke. Jo, står lige her ved døren. Nice! Nice, man. Hvad? Så står hans fucking hænder bare igennem væggen. Det er mærkeligt. God runde, gutter. Jeg fik heller ikke... Ingen penge. De er lortepenge, så sørg for at I køber nogle close range og molo og alt det der. Jeg går med rampe igen med. God runde, gutter. Kom så. Jeg muller bare døren. Ja, bare først noget mål i dør. Jeg må da bare ramme her. Jeg nader også udenfor her. Jeg får min motor. Stop. Tæt rampe 2. Tæt rampe. Kom med døren. 3 rampe. Kan du flash? Jeg skubber Squeaky her. 5 rampe. Ej, Ingenting udenfor. Ingenting udenfor. Jeg skyder. 5 rampe. Push your heart. Jeg Og de rykker er sådan bare, nede. bare skub. Alle B. Så det er ikke. Fuck! Hvordan er den? Jeg smukker vinduerne her, Maddie. Flash ud. Ja, Svinger. jeg fælder den. Jeg kommer over fra dobbelt deraf. Inside base silo. Nader. Fast clear. Jeg skubber her. Ind på mig. En dart. Så. Vi bliver glokket. Hvad skete der der, gutter? De må være kommet igennem venten, eller hvad? Ja. Jeg ved ikke, det var bare nede. Jeg kunne ikke rigtig få det tilbage. Yes. Forsøg, ikke? Bare fortsæt. Også imponerende, at det bliver one-tappet af en glok. Jeg løber bare med main her til at starte med. Ja. Jeg prøver at se, Ja, hvis jeg du er er med op høj. udenfor. Jeg er med op høj her. Jeg har hurtig rotation på aftale, hvis du kan hjælpe nu. Jeg går ind i garagen og prøver at se, om jeg kan Jeg runder bare døren. Nede udenfor. De er smukket. Det er Ja, jeg er op. Bare fint. Jeg kigger mod rød her. Jeg kigger... Ja, okay. Jeg kigger ind mod Acer. Jeg er ikke med igen. Jeg er helt nede cyber. Holder bag rød nu. Jeg holder ikke der. i pisten. Pas på af. En udenfor i hvert fald. Bare prøv at gemme Okay, dig lidt. sikker heart. Jeg stepper uden for Afrika. Nu skal I gå tæt med ind og sådan noget. Der er en, der hopper udenfor. Jeg er klar til at svinge, hvad hedder det, fisk, hvis der kommer noget kontakt udenfor. Han hopper bare rundt endnu. Ja. Stå udenfor. Så er ikke noget ramme. Vi går frem. Jeg hjælper. Jeg holder bag rød. De er overhovedet ikke fremme. Der kommer et smuk garage eller sådan noget. Jeg holder bag rød lige nu. Det er sgu ikke Frem meget, frem bag rød. Steps udenfor. Nå. 2 bag rød, 2 bag rød. Jeg fanger. Ned. Nej, 1 bag rød stadig. En mere bum. 2 mere 3. 2. Jeg går ind i lobby. Kigger luft. Jeg lov, kigger. 2 nede. Jeg hopper ned, vent. Begge ned, en er Jeg lov. har rundet base her. Jeg går med dig. Her har jeg bare. Kom på rampen. De er ikke... Jeg tror ikke, de er igennem. De går det Nu. tamme. Jeg holder bag. De kan ikke komme op. Spiller dark her. Begge tagger. Står stadig tæt mig her. De kan ikke komme ned bag her, Lukke. Det kan på begge var nede. Pas. Er det dark? Jeg har tagget 2 nu. Flash. Løber B. Sidste her. Men det er... Jeg har stadig dark. Hvor er han? Han er... Tid. Nice, godt spillet. Fucking syg headshots med et eagle, mand. Sindssygt. Tak, det var nok mere held end forstand. Nej, men Jeg du er får et eller andet våben her. vildt nok. Leftet ligger i toppen med 0 kills. Vil du også have det om her? Kæmpe scout-spiller. Fokus. Damage. I know. Godt spil. Jeg holder bare hot her for jer.
Jeg starter. De har lortepenge igen. Nej, sorry. Ja. Seriøst, Jeg løber om bag rød her. Jeg kan så i hvert fald lige få smuk udenfor. De er nede i døren. Jeg kaster config. Jeg kan flash dyb outside på han. Ja, kan du ikke gøre det? Jo, 2-2-6. Kommer der. De måler mig, tror jeg. Jeg måler. Jeg gør config her, gutter. Jeg er med outside. Helt op. Jeg er helt ud. Ja, men main i hot. Jeg går ind i hot med det. Kom ind en af. Der er 2 outside. Jeg er inde i main her. Jeg er inde i main. De har udenfor lige nu. Jeg holder bag rød. Jeg står i garage nu, boys. Ja, jeg står inde i main. Outside. Nice. En mere. Det var åbent, det der. Omkring med. En dinget inden. Garage. 2 outside. En stacker. En Afrika, en dyb. En Afrika, en dyb. Lobby. Pack løber hot. Hot. Jeg prøver at holde, når de kommer ud på hot. Prøv lige at tage noget, søge noget her, rampe. Ja. Jeg ved godt, jeg er inde i main. Jeg kaster den En stacker outside. Outside set med en. Laver han. Rampe død. 2 outside. En lobby, der går rampe nu. Du drikker din tilbage mod dig foran. Det var ham fra outside. Under. Lad os se, hvor den er. Du skal fandme langt. Der ligger potentielt en over outside, men det kan nok ikke nå. Jeg tror, han dør, hvis det er. Ja, jeg tror, Ja, jeg det er over det. Vi skal lige passe på den af der. Vi må ikke dø OA-spillere. I døde der også en. Det var ham, jeg skadet. Nice, ja, det er nice. Bare pas på A, gutter. Vi må ikke dø 2 på A, når vi har, altså når der står 3 T's outside. Altså, så bare lige kan. Ja. Er det Ellers skal I fandme koordinere det. Ja, det bliver vi nødt til at få hende. Smider du ikke smide en en scout? fammer sig. Jeg var også Ja, det er scout. der er ty. Nu har jeg bare lavet sygt meget damage med den lige nu. Jeg kommer med outside instant her. Jeg er ikke med A, så bare luk af i 2 andre. Ja, jeg lukker døren. Jeg spiller omkring main her, så. Ja, perfekt. Jeg hopper bare på den. Outside smoke. En etteren. Ettersmoke. Kaster væk. Nej, Jeg smukker mig af her. Det er kun 2. Noget secret. En secret. Low. Nej, 3 secret. En mere. Jeg hopper ned i efterladet der. Outside, dyb nej, outside. noget. En secret, en outside. Nice. Og dyb outside. Bagråd, kigger. En nede secret stadigvæk. Ja, jeg har secret. Og træk i andre. Træk. Hey, Kingbet. I kan godt gå ned i secret, jeg holder overhovedet ikke. Jeg har secret. Så hvor mange er vi sikre på det her? Så... Nej, lyd bare. Hold. Maddie han er nede secret. De kan ikke komme rundt om højde, men jeg holder udenfor. Jeg holder det squeaky. Hold peak for squeaky. Der er stadig en udenfor. Jeg ved ikke, om ham secret, der prøver at komme væk fra secret. Måske søg Maddie. Ja, jeg prøver. Jeg piker. Jeg flasher udenfor at holde attention. Bare Kan du vent til gå? mig. Ja, Maddie har ham. Op der. Tæt med ind. Nice! Jeg har op, jeg har op. Bro, jeg har 7 assist på scouten. Kan du ikke lige... Jeg ved ikke, hvad der foregår. Altså, de må have failet en smoke eller noget. Måske så kan du få nogen med den der. Jeg smider dem 4 her. Jeg har haft 8 kills nu. Har de ikke dårlige penge? Ja, jeg får en smoke. Eller en molly, eller en... Ja, der ligger en smoke i spawn. Lyd, jeg piker rampe her. Hej bare. Ja. Så kan du bare molus over. Jeg kan lige droppe på molus her. Ja. Så piker jeg bare tæt, så de er til at blive første kontakt her. Hvad er der på kanten? Så de. De brænder, vent op. Godt vand nu. Op nu. Jeg kommer igennem main her. Hjælper. Sindssygt. Se nu. Jeg er Lukker nede. hot. Rampe. Jeg har pack. Jeg skubber lobby. Han er måske mod dig, Maddie. Er nu? Nej. Sammen. Nice. Sindssygt, Maddie. Hvor er du god til at spille her Vi egentlig. sætter mig jo op, altså det er fantastisk. Sindssygt godt spillet, gutter. Let's go! Eco Frax! 10-1 på Ecofraxen, jeg elsker det. Ja. Nice. Jeg picker main den rundt her, så kan du net døren første mand op. Ja, det bliver mig. Jeg måler op bare hot sådan.
Yes, Nu lukker. har jeg bare taget en default rundt, de her penge igen her. Det er lige efter Digo. Blå en pink blå. Blokker. Eller? Fælden. Ja, Shit. jeg lægger selv. Ja. Ser ikke noget dør overhovedet, boys. Jeg har dør lukket. Okay. Rammer hurtigt. Jeg kører ned. Ja, jeg lukker døren. Det er fucking hurtigt. De er nede. Jeg kommer ned igennem Secret, så her. Dobbelt Digo. Kommer jeg ned. Nede. Jeg skubber rampe. Ja. En dark i en rampe. Jeg er low her. Jeg er med dig her med det. Jeg kører ned. Jeg får den her plant. Orb single. Sindssygt. Skubber. Skubber Sidste her. pink single stadigvæk. Han åbnede lige døren, eller lukkede den. Han lukkede den. Han Han åbner. lukkede den. Han har orb. Ikke giver ham den udfordring der. Smoker den. Jeg har bomben. Jeg Jeg kommer går til med op- glas. Jeg Eller prøver gør på du det? det. Nej, jeg er railway. Jeg er railway her. Jeg lukker lige hernede dobbelt, Lyd, I så står han kommer fint. rundt om. Står fint. Han er for mig. Dobbelt. Dobbelt. Nice. Det er godt spillet, gutter. Orb single. Han har den ikke. Bader tror jeg på side med det. Eller du står på den. Jeg kan godt droppe en orb, hvis det er. Ja, det er fint. Gutter, ikke, altså, I skal huske at spille en høj, hvis jeg går med en. Nej, Vigtigt detalje. Ellers er der ingen rotation til hyper. Fuck det. Bare gør det samme. Jeg vil gerne sætte peak der. Så jeg kan flække nogen på det. Selvom man kan ramme den. Okay. Bliv op Jeg her. smukker Jeg bliver- udenfor. Jeg har dør lukket. Jeg lukker silo lige nu. De går rundt om rød. Lyd. En dør. Han sidder stok på venstre side. Skal jeg molly? Kom og hjælp. Død dør. Molly er her. Nej, med. Der er en udenfor. En udenfor. Jeg er med outside. Skal jeg Ja, flashe der- ud? Tæt. Flash over her. Der er to. Flash er bag dig. Tæt. Jamen, jeg Ja, igen. nej. Der er noget med Ej, flash. ikke sving der. Jeg kigger udenfor. Du er outside. Der er en åben. Jeg skal mig søge rampe her. Fokuser i Headking. Du er ikke spiller. Jeg har rampe. Det er lobby her. Jeg tror, de er altid outside. Lobby clear. Jeg tror, alle 4 outside, ja. Ja, der er ingenting her. Ja, nede udenfor. To mig. Nice. Nice try. Kom igen, gutter. Jeg tror, han så dig. Det vil det help. Kom ind. Satans. Sgu fint, boys. Kom igen. Har vi råd til at købe her? Ja, måske. Men du Skal dropper. melde drop. Til... Hvad skal jeg Ja, smide? Op. Nej, bare giv op. Jeg kører bare noget skrabet her, det er fint. Nej, okay. Jeg er med outside. Jeg lukker siloen til at starte med. Jeg har kun en P9, så jeg Der går main så. Bare blive op med det. De smider main smoke. smoke De smider udenfor. smoke. De smider full outside smokes. Der er 3. Jeg er med høj. en Jeg er med op. høj. Ja, de ligger i Den dybe rammer, outside smoke. tror Rota ned en. Jeg smukker døren her. Nej, hopper ned, jeg hopper ikke ned. smukke med det. Cool. Der er ikke nogen. Kommer der. En hot. Jeg kører main her. Jeg er nede. Jeg er med en... Jeg bliver der. Så Jeg er med, jeg har dør. Der er en hot. Der er en igennem garage. Timer. Og jeg kan ikke holde søge dør. op mod Secret her. En går rampe, tror jeg. En dør, jeg er rimelig presset. Jeg prøver at søge Secret. To der. Bum bag. Ude main, ja. Main nu, piker. En med der. Dør main. Jeg kommer med om. Der er en hot. Høj. En i main over. Der er en høj. Jeg ved ikke en main. Jeg ved ikke om det var åben, der havde den.
Der ligger åben mod main. Du kan nå det. Ja, jeg tror bare, jeg ved ikke, jeg tror bare, det var. Jeg tror, de begge to saver en. De er en hver, ja. Lol. Hvad? Spændende. Gratis. Sindssygt. God runde. Kom igen. Kom til. Vi skal bare lige huske dynamikken, boys. Fint. Vi prøver lobby control. Ja. Vi prøver at gøre det i. Gør det. Kan du droppe en Ja, bygning med det? Ja, jeg fra kan 7, også fra bare 7, tro. 7. Okay. Skål. Du har ikke råd til over alligevel, bror, mand. Okay. Nå, jo. Du har ikke købt pistol. Jo, der havde du. Jeg sparer bare til åben. Fint. Det har du ikke. Nå, du er hurtigt til resell, sorry. Ja, det gør. Ej, nu er der ikke nogen pistol. Okay, Hurtigt dørhjul. En hot. Tag hot. Nice. En silo. En hot en. Fik ham. En ud hot. Han står i hjørnet. En med 2. Kom igen. Kom igen. God equal også. Nu har vi dem, gutter. Altså, der er lige sat de 2 sidste her. Bare lige husk dynamikken. Altså, hvis smoken kommer outside, så roterer rampe ned og roterer den vej, eller nade smokesene. Så vi ikke står bag 3 smokes. Og altså, også fint nok med det. Du siger, at der ikke står nogen, men når det ligger tætte smoke, så er det ikke for at gå secret, skal du huske. Ja. Jeg kan droppe ønsker, nogen skal bruge. Ja, tak. Jeg piger med ind igen. Det var det, der virkede. De tager mig lige her, gutter. Yes. Nej, tyk. Ja, bliver blokket igen. Smoke outside. Smoke udenfor. En tæt dør. En med dør. Nice. En med dør. Jeg står ind til her. Jeg søger dør her. Okay. Der er ham ikke, Op udenfor. Jeg er Kan du- tagget. Nu kommer op hot, en af. Helt den kommer op hot her. Jeg kommer op her. Det lister. Ja, fint. Kom, boost mig. Op på den der, op på kanten, ja, præcis. Jeg kommer høj nu, boys. Bare, du kan bare spille, hvordan du har lyst. En lobby mindst. Jeg hopper ind main, så. Jeg går mod rampe her. Jeg tager smoke flash udenfor. En bag rød. Jeg spiller Saiwu. Bare gå med ind med det. Ja, jeg er main. Jeg holder bag rød lige nu. Hold op der. Jeg holder bag rød. Steps. En lobby. Rampe flash. Går rampe. Flash rampe. Der er noget her. Jeg tager den ned. Tæt. Bare kom med hjælp. En Der er udenfor. en fremme. En fremme. Tæt mig. Løb udenfor. Nice. Op. En med rampe. Flash udenfor, jeg er hvid. De kan Over gå med rampe. ind. Roter en ned, gutter, i stedet for 2 af. De har rampe. Jeg ruter ned. De kan få Så tippet ikke med en B nu. udenfor et eller andet sted. Ja, en exit. Jeg er nede single. De smukker. Ja, 2 rampe, boys. 2 rampe. Bare lad Det dem. var. Bare giv dem. Tid. Jeg har sgu af dem. Kan du gå med ned med det? De står på rampe, en af dem mindst. Ja. 2 tæt rampe. 10 sek. Dobbelt. Ja, de er nede B. Jamen, der er hit. Jeg noget åbner secret her her. nu. Der er død. Eller den død bomber. Nice. Han står op på railing. Ikke tid. Nice. Jeg tror det var sidste runde. God runde. Fint. Jeg har M80 til en eller anden. Det bliver... Hold op. Det er I altså fat. Det bliver dig, Jens. Vi smider den nok. Kom nu, Ja, gutter. fuck det. Jeg tager lige hotpicket her, så... Maddie, kan du ikke bare molo dør og hoppe ned og fighten, og Hedking, du molo over bag døren? Jo. Altså bag, hot, ja, sorry. Molo squeaky, Maddie. Ja. Yes, du molo squeaky, Hedking molo bag døren, så jeg kan peek. Ligesom det virker der. Bare lige vent lidt, ikke gør det instant. Godt være, de dropper ned her. Nu lå jeg der. Jeg breaker smoke. Jeg står main smoke. En lobby, tæt rampe en. Vi står over. Nej, jeg ved. Jeg er helt ud. De flasher ud. De kan godt være nede. Igennem der. Ud hot. En. Nej, bare retake. Jeg smoker af main. Har de Begge. der? Jeg begge er af. Den der også nu.
Der er en, der er tæt på. Jeg smukker C til vent her. Du har flash. De er ikke stikker. Jeg ser sgu heller ikke nogen. Tænder igen. Det er så der. Perfekt. Jeg skulle sådan lidt en lortposition nu. Der går der en C til vent måske. Han er nok nu. Windows side. Det er ikke vanderen. Fuck. Blander over. Hvor er det Sindssygt. helt sindssygt, bro. Godt spillet. Virkelig. Fin halvleg, mand. Godt spillet, gutter. Jeg tror, du skal også se det der med, at jeg har aldrig voldtaget Eddie så meget. Jeg gik ind i hot der, så ville jeg peek dybest, så sad han i hjørnet, og så quickscopede jeg ham lige over. Nice. Should have stick that flaming north. Godt, så Også er godt det blevet, altså det er sygt clutch, det var ikke fordi, det var bedre, det var bare fokus. fuld lotto. Altså, lad os komme Jeg synes, vi kan bare starte med Amba. Bare flyv. Jeg tror, du kan prøve en P50 med det, kan jeg overtale dig. Du får bagerst. Jeg kan Det er ikke droppe derfor. 2 her, gutter, hvis det er. Det Så er er det det en af dem. Er det bare fuld tons eller hvad? Jeg sparker den ned med prøver. Vi behøver ikke fight alle, det skal bare ned. Ja. Jeg kaster lige en flash dyb, gutter. Bliver lige her. Flash er dyb. En nedefra. En nede på kassen. En bag kassen. 3 på rampen. En skyder ham bag på boksen. De spillede 4 mod rampe. Hold op. Kom igen, gutter. Jeg hører ikke nogen af jer. Kom nu. Hør dig flyp. Nice try, gutter. Ja, et Det sker. Så hvad gør vi? Vi kan... Prøv at vente lidt ind i lobby, og så kan vi bruge den ud af. Ja. Jeg har en smoke. Og en molo. Jeg kører også en molo. Fuck det. Vamos! Let's go! Altså, jeg kan potentielt ikke hot molo, men Moldy og Nader. ja, de bomber det hele. Jeg er klar til at løbe ud hot. Jeg er klar med dig. Jeg kommer altså også bare med her så. Jeg var molo hot så, bare kald. Du caller af. Okay. På 25, gør vi. Yes. Ja. Molo der. Kør på Mollyen. Banner. Nede, en main. Smoker main. En der. Jeg rampe også. Hold op. Kom igen. Nu tror jeg, der bare lige baghovedet der. Ja, det var bare for aim punch. Fint. Rundt godt. Rundt. Se. Så er det nu, vi kan lege med muler. Nu skal vi gøre det. Skal vi prøve at... Jeg kan smide den lidt. Jeg ligger træerne. Vi behøver ikke smoke med det samme, bror, man. Ja, så prøv at vente lidt. Vi kan spille... Nej, sorry. Hvis du kaldte det, så gør vi det. Ja, okay. Jeg hørte det bare ikke. Bare kast de der face smoke først. Prøv at køre lidt tungt ud udenfor. Face smoke? Jeg kaster en smoke, hvad hedder det, ved bilen. Jeg ved så ikke, hvad skal vi? De presser også, at jeg Jeg melder. holder bag rød lige nu. Og så der. Det er gas Close blade. shot. Okay. Jeg har glemt flere. Jeg har dit hot. Der er ikke stå dem. Jeg holder bag blå lige nu. Prøv at komme ned og secret her. Ja, det er stille med dig. Okay, der er... Bag blå. Jeg ved ikke, hvor han står. Jeg står under højden. Der er også en bag blå. Ja, han er halv HP. Jeg holder sgu ned på her. Vi søger rampe her sammen, så. Jeg kommer med ind til jer. Orben er nok roteret til sidst. Du skal have packeren, sådan så. Ja. Jeg tror, vi er nødt til at lave noget bare os to med det. Få en åbning her, klar? Ja. Flash i dyb her. Orb der. Nice. Der er nok en mere nede. Jeg kommer ned til dig her. Ja. Løb. Chok. Hvor var han henne? Står close højre. Godt, der er vi nået.
Ej, kom igen, mate. Kom igen. Kom igen. Ellers god runde, gutter. Kom igen. Nice try, nice try. Nice try, mand. Kom nu. Jeg troede, vi skulle... Ja, Jo, bare wait. jo. Okay, det er fint. Jeg er ændret på kortet med. Det er fint. Køber her, ikke? Jo, køb. Hvad vil du? Prøv at køre noget lobby, det kan være. Jeg har ikke rigtig udsolgt. Ja, altså 4-1 eller 3-2? 3-2. Yes. Hvor er det, jeg skal komme ind på den her egentlig? Det er ikke Du er outside. Okay. Jeg lukker rampe her, jeg har godt spor. Jeg er med her i lobby. Jo, Det var, jeg Smuk nu på her. var på silo. Du lader sige, hvad I gør. Jeg er med Bagud her. her. Jeg har Der var de dør, jeg har bagud. Der er en smuk på rampe. En sæt rampe. Prøv at komme og hjælpe dig. Han er så heldig, jeg kan slet forklage. En rampe. Jeg prøver lidt ud af bagud her. hvis jeg- På lige døren. Jeg holder bare rampe. Jeg har ikke hot. Jeg holder døren. Okay. Holder jeg bare hot. Jeg holder den skarp vinkel. Jeg kommer tæt med en her. Ikke en eneste smoke. Flashes på Maddie og Er der Anton. nogen af jer, der kan flash rundt om til høj? Fordi jeg tror, han står der med åben måske. Jeg flash for så. Det kan jeg. Skal vi prøve at fight ham på rampen med det? Ja. Det er ham ikke. Muligvis Står en nu. main. Jeg piker. Kommer rundt om her. Ja. Piker 1, 2, 3. Jeg står dyb. Men bare vent. Ned udenfor. Jeg lykker op Okay. høj her. Jeg flasher her. Du sparer dodge den, når Mollyen fælder. Der kom. Kommer der. De andre rammer rampe her. Ja, jeg tager noget attention op på A her nu. Har rampe. Jeg søger her. Jo. Okay. I skal kø... Nej, kør B. Bare kom ned bag, jeg tager bare noget attention på A. Står dør med op. Flasher Jeg måler venstre. dark. Bang. Måler dark. Hvad Jeg står. Så har jeg. Jeg tager kontrol. Jeg planter bare. Han er single ude. Nå, Men Kom hjem. Det er min. Jeg skal call noget der. Ja, Prøv at det er høre, fint. gutter, hvad sker der for kommunikation? Jeg synes ikke rigtigt, jeg hører... Der bliver ikke taget initiativer. Skal vi gøre det her? Gutter? Hvad sker der? altså, her var det faktisk en rigtig god åbning. Altså i og med, at I får rampe, og Anton kommer op høj, men I kan slet ikke efter Anton, jo. Han kalder, han er oppe høj, og han tager intention på A, så begynder jeg at sige, jeg søger under held. Anton har allerede skudt spilleren, og han er oppe høj allerede. Altså, det gav ingen mening, det der. I har al pladsen på rampe. Ja. Altså, I er 3 mennesker, der skifter på rampe, og Anton han står høj og har skudt nogle outside. Altså, enten skal I trække tilbage og køre af, eller så skal I køre ned bag. I skal ikke stå 3 mennesker på rampe. Altså, der var en, der søger held, en, der stod over i hjørnet, hvilket ikke gav nogen mening, og en, der stod i vendingmaskinen og kiggede på de andre, der gjorde. Altså, I skulle bare høre, hvad Anton sagde der. Altså. jeg havde ikke lige set... altså, jeg lagde først mærke til, at der var en held, at Anton han var høj. Det var først lige der, jeg klikkede for mig, hvad der blev sagt. Så det var lidt... jeg skal lige være lidt mere opmærksom. Ja. Hvad er planen så nu? Jeg prøver, så skal jeg køre noget halv her. Få nogle deals og sådan noget, og så kan I prøve at køre rampe. Vent lige til, at han har kastet der smoke derud, så skal vi flash igennem. Vil der smide smoke wall først, når vi har fuld vores så kan vi fake dem lidt. Og så nu? Ja, altså vil du ikke køre rampe? Jo, okay. Altså vi har fuld penge, så vi har rigelige penge til at købe nogle smokes også. Så er det så ikke smoker du? Jeg smukker. Smoker ret dybt, hva'? Skal vi se her. Vi ligger fedt. Nej, jeg går. Bare så. Jeg burde derovre. Vil jeg sælge smukken, så er jeg sikker? Nej, du har rigelige penge. Er vi ved at være klar igen? Ja. Godt, bare on pause. Er det Så face husk- eller standard? Yes, vi kan bare sådan noget. Så har jeg en til Molly, hvis der Ja. Og så husk, Vi lige skal- Du får en flash af hyper. husk at snakke sammen her, gutter. Kom nu, I kan godt. Skal jeg lægge smukken, eller lægger du smukken, Hyper? Det løser nu. Jeg er på området. Jeg lægger den der her. Jeg lægger den der derovre. Så jeg skifter bare ind mod lobby, så. Jeps. Yeah, boy. Bare snak sammen, hvad I holder. Måske en eller anden kun nade til nade døren, fordi det ellers bliver det sgu nemt at læse. Skal jeg gå udenfor efter, eller vil du gå ud på det? Nej, du skal med Men indenfor. Jeg har en net. yes. Bare Du on er ikke pause. ready, så noget nu. Jo, bare on pause. Kan du droppe mig i naden her, Bær? Skal jeg bare nade? Jeg kan ikke. Nå. Planen er at køre rampe hacking.
Okay. Kom så, gutter her. Så tager vi dem lige her, gutter. Kom så. Let's go. Let's go. Let's go. Okay, let's go. Let's go. Okay, let's go. Hvad kalder du klar, Hacking? Jeg er Lige klar. lidt der. Smuk. Jeg går mod rampe. Han er molo-rampen. En main, en main. Jeg er tilbage til jump her. Close rampe. Hvor når vi kører. Jeg er klar. Ingen hopper over. Jeg hopper. Jeg er klar. Ja. Jeg står dyb. Hvad der? Det var en anden. Jeg står close. En højre ude. Ah, Der er en højre og en venstre. Dyb. Nice, bro. Åh, man smuk. Han er bange, mand. Lige skud. Uheldig timing på det peak der. What the fuck? Kom igen, gutter. Unlucky. Kunne det måske jeg være noget? synes, jeg overvejer at køre den der nu. Ja, Expert. Hvad er det? Jeg tager tredje mand her så. Jeg er silo. Hvad siger du? Jeg kaster Ja, små. drop mig smoke hacking. Drop mig smoke hacking. Jamen, jeg skal have flashes. Nå, Ja, det har men du du heller kan ikke. lukke flashes. jeg kan droppe min smoke. Værsgo. Jeg smukker 3, 2, 1. Kom, nå, ja. Mine Ja, øl. for jeg er Den på smoken. Der var han. Jeg kommer til bedre, hvis man går tættere på smoken, når vi skal ud, så ellers skyder han bare med åben derude. Det lyder. Jeg skal have en smoke af jer. En af jer kunne tilbage, og det bliver dig, Hyper. Jeg skal have din smoke. Ja. Info? Jeg hopper ned på min. De her smokes, de er faded nogle gange. Jeg er klar. Jeg har lined op. Vi Jeg har lader ikke op. fundet secret. Jamen, jeg har lined op. Vi er klar. Smoke der. Molo og fissen der. De søger deroppe. Dash over, kom. Nice, Mali. Jeg lukker højt der. Saibu. Nice. Ikke så uge. Det er ikke så. Kom frem. Nej. Så uløb. Under høj. Den er ophøjet. Højt ud. Nice. En rampe i liv. Tak Der lige kommer af. en mail. Hvorhen? Tetris. Han er Tetris, hedder det. Ja, jeg Jeg klarer kan ikke. ikke outside. Tetris og Cement, tror jeg. Ja, hinanden. Der er 2. Åbn døren først, hvad laver du? Tid. Ja, det er jo bedst, Okay. det. Ellers fint forsøg. Ja, den er den næsten. I får i hvert fald noget af det. Det virker. Fint. Bare husk, Kom at igen. planen er at rap af i stedet for. Ja. Kom igen, gutter. Så vi har gode penge, så. Yes. Kør op. Jeg synes, vi kan prøve noget der med køre lobby default. Jeg tror det vil. Ja. Det var lige... 4-1 eller 3-2. 3-2. Det er udenfor igen, ikke? Jo. Ja. Jeg går silo her. Jeg har godt spawn. Ja. Kaster bare den tæt smoke dernede. Donate døren. De er virkelig passive udenfor. Man står bare tilbage med at åbne næsten hver rundt. Hvor spiller han med AV'en? Han bare Saibu, Han er rotation, bruger man. Og ham udenfor spillerne bare stået bag blå næsten alle gange. Og ikke rigtig gør noget. Ja, de spiller passive outside. De spiller på, at de venter på, at vi laver noget. Ja. Så altså måske at smide en late smoke wall eller sådan noget hyper kunne være en idé, hvis ikke vi får noget. Ja, det tror jeg. Det er Kom bare. så, gutter. Vi har dem her nu. Kom så. Head up, fokus. Vamos. Jeg holder bare højt. Jeg ser mig komme ud af Afrika her.
En af døren. Gør jeg lige mod rampen. Holder. Nej, der. En main. Jeg holder bare der her. Muller bag rød der. Ja. Han er dyb aftil. Rampesmøde. Ja. Ser ham slet ikke. Bare pakke. Nej, det er bare så ved du. Ja, jeg ved godt. Jeg står og holder rampe lige nu. En rampe. Step. Jeg er lige ved lige. Jeg kører lige med en lobby her til start. Ja, jeg står bare herude og venter, det er fint. Hvor vi presser den, gutter. Vi skal lave et eller andet, så stå stille. Og presse rampe her. Jeg kommer med. Ja, jeg holder jeres lobby så. Hot. Ja, bare pres rampe, det er fint. Bare pres rampe. Jeg har pack. Jeg jumper. Jeg hopper. Er I klar? Ja. Så er jeg væk. Nej. Et oven på hot. Kig dyb. To af. Så er ikke noget boost. Der er en rampe. Vi er rampe. Vi er på rampe. Smoke Adman. Der er en Smuk mobil. udenfor. Han er nede på B allerede. Det har han været alle runderne. Der står en nede på B nu. Søger vi ned på det her? Han er udenfor stadigvæk. Jeg er med jer. Jeg går under høj her. Der er min ting hernede. Så er ikke noget close. Herren, der skal søge sammen. Jeg flasher ud. Er I klar? Han er closer. Jeg ved ikke, hvad det er det her. Ja, jeg flasher. Bang. Ej, jeg misser. God trade. Tag kontrol. Jeg planter den off. Pas Ned på ved selv. En halv. Fucking dobbelt. Hvad fanden kalder man det der spot? Bare til højre. Så jeg tager lige en pause, boys. Jo. Hvad kalder man det? Til højre, I guess. Der er sikkert et eller andet call, men hvis ikke du ved det, så... Det er også fint, du penge. Vi skal simpelthen snakke noget mere sammen. Vi står 3 mennesker på rampen. Vi aner ikke, hvad vi skal gøre. Vi er nødt til at kommunikere, sådan at vi er klar på det. Vi kunne sagtens have blevet boldet bagfra også, hvis det skulle være. Så få lige snakket sammen, hvem der holder hvad. Der er 2, der holder, 3, der holder hvad. Altså, der er ikke nogen, der kommunikerer overhovedet her. Vi vidste jo ikke, hvad vi skulle. Vi vidste ikke, at vi fik ramme. Så, altså, ja, altså... Lad os prøve at kaste autosmokes her, og så komme ned på 2 secret. Prøv at se, om vi kommer ned på 2 secret. Vil du have face eller ikke face? Ja, prøv at køre face. Okay. Kom ned, vi tager rampe, og så cruncher vi... Vent det med at cross det, efter han kommer tilbage. Ja. Det er heller ikke sikkert, det er sådan, det ender. Prøv outside. Se om I på nogle mennesker med. Kom nu, gutterne! Vi kan sagtens tage dem her. Sagtens blevet 3 spor. Det vil sige 3 minutter, og så... Altså, det vil ikke mest mening, hvis mig og Lef, vi gik secret her, fordi vi er bedst spawn for til jer 3. Jeg tror ikke, spawn er så vigtigt. Okay. Jeg ved det ikke, altså... Altså, det vi kan bare sige... Du vil nok skud udenfor. Ja, mig og... Mig og Mathias, vi kører lobby, og så kører I andre udenfor. Jeg kan smoke til... Nej, ikke til left side. Til left side, tjekker den. Nikolaj, er du ved at være tilbage? Hvad laver han? Og vi er tilbage. Sådan der, nice. Vi kører face smokes, så kører vi 3 udenfor. Mig og Mathias, vi kører lobby. Og prøver vi så, at vi kan connect noget igen rampe. I skal prøve at komme ned i secret. Ja, jeg smider bare den her. Eller jeg går frem og smider den anden faktisk. Det er nok nemmere. Og lad mig tage den der, hvis der er. Jeg lever sidst, mand. Jeg løber bare så. Jeg smider etteren. Nej, det er legal. Er vi klar? Ja. Hvad skal jeg egentlig så, hvis de to lå noget secret? Skal jeg bare blive oppe udenfor nogle steder, eller hvad? Bare komme med. Som okay. Så du kan også blive tæt mains for det. Det er okay. Skal vi bombe med noget secret her? Gider den ikke on på os? Vi skal ready. Nå, okay. Ja, tag bomben med ned, secret. Tror jeg gerne skulle lige. Kom nu, gutter. Har vi Vamonos. Vamonos! Kom så, gutter. Baby, don't hurt me. Don't hurt me. No more. No more.
Let's go. Så lader jeg mig for dem, spotter åben, ikke? Så ser jeg åben nogle steder. Ja, jeg nader lige døren her. Og Kasper her. Smoker. Jeg har bare Ligger en face. Nader den. Jeg kan bare komme herinde, Mads. Ja, tæt rød. Nice. En til venstre også. Jeg holder smoke. En til udenfor. Jeg falder tilbage, sikkert. Og du er blod. Skal vi lave noget her på rampen? Ja, lad os prøve. Er vi 3 træk med pack Headking. Jeg prøver at hoppe her. Der er en outside tæt på Headking. Jeg løber Flash her. for livet. Han er nok nede B forvejen, som han plejer at være. Står på kassen. Nice. Det er ham, det er fra A-spilleren. En outside, en A. Eller helvede hedder det. Jeg er inde i hot. Headking er en A nu. Du er nede ved. Okay. Okay, nogen der siger noget. En lobby, der har pack. 15 segment. Kom igen. Kom igen. Er det fuld 30? Snak lige sammen. Det er Ja. ikke mig, der kalder for jer, når jeg sidder og spækker. Specielt ikke, når det er vigtigt info. Og vi sagde, at vi... Okay. Det er meget misforstået. Så i gang. Okay. Kan vi ikke prøve at rush secret og sådan noget? Bare helt standard, der har vi gjort nu. Altså bare helt standard smokes. Jeg små, tror jeg. Det små tårn. Må bare crash. Nader. Ja, jeg nader lige døren. Så lige en smoke her, for en sikker skyld ud af fyld. Bare løb altså. Jeg er på den. Var han ikke garage med åben der eller sådan noget? Bare løb. Jo, over på secret, eller over på CC har det ikke. En på hot. Hopper ned, vent. Jeg er ude. Jeg går single med pack her. En main. Jeg har vent. Ja, nice. Jeg er nede single. Er I klar til at komme ud? En venstre side. Ham. Planter default. Små første her. Jeg fik en pik der. Okay. En rampe. Jeg har vent. Jeg står secret. Jeg er single. Jeg er dark. Vent. Nice. Jeg rampe op. Jeg er low her. Der er 2 rampe. Det var rampe. Det var åben. Venstre over. Jeg bag bare det her. Venstre side rampe. Jeg er ikke en secret, tror jeg. Død vent. Venstre rampe. Gemmer mig bare her. Tror han løber. En save Han åben. saver. Han saver for de der flere runder. Det kan også noget. Du hører dem til højre. Eller... DT. Nice, sgu der. Godt spiller sammen der. Ja, Lækkert fint. ting. Sindssygt lykke med det. Tyt. Flere Ikke smide runder op. der. Jamen, det er kun derfor, jeg kaldte det. Jeg var på et drop her til ingen, eller hvad det kunne være. Jeg smider. Hej, bare. Nå, lige meget nu. Jeg har smidt. Prøv at kaste dem her igen, og så prøv at køre rampe så der. Ja, Det er bare og så, ikke- så bare først, kan ikke bare få forreste mand til at løbe, det er dig, Anton. Kan du ikke bare eller og så bare løbe? Jo. Bare for at fake outside, så vi lige sælger den. Lægger Okay. tårn igen her. Jeg Jo. smider Så kan vi rampe, jo. Prøv lige noget reaktion her. Så er det på. Fuck, det er åbent, det der. Der er ikke så Jeg bare. er uden for en. Dør. Kald nu, der er en, der står og skubber. Nice, Gå sgu. til rampe her, de... Kontra. Hot også. Jeg søger udenfor i stedet for det her. Jeg shifter hot. Står close. Jeg holder bare rampe. Så piker igen. Jeg kan prøve at komme ind igennem main, hvis det er. Ja, lad os prøve at rap. Jeg går op på tag, og så mollyer jeg over hot. XM på Ja, hot. XM på hot. Gentager XM på hot. Kald, hvad I holder, I andre to. Gutter, jeg mollyer hot, og så flasher, og så kører I på den. Jeg holder lidt lobby. Er I klar? Nej. Ja. Klar nu? Jeg mollyer der. Flasher der. Bang. Han er ikke deroppe længere. Foran hot. Hold op, Udenfor. ja. Main! Se til vent! Se, ind udenfor.
Hop, main og backside. Eller måske en hot, det ved jeg ikke. Han var oppe af. Det var ham med ikke sådan. Of course. Men Kom igen med. Det er vildt, at ikke simpelthen er blevet meta. ja. Kom igen, gutter. Han nok også tage fordel med den penny med. vi skal bare lige være bedre til at holde lobby der. Jeg har råd til om, hvis du vil have det. Ja, kom. Så lad mig lige prøve at pikke noget. Så pikker jeg rampe her. Jeg skal bare have en af jer til, i lobby til at hoppe over. Jeg er godt hop. Kom så, gutter. Jeg plejer tit at stå dyb, sådan, Ja. hvor de kan se skulderen. Ja. Jeg kan bare sige nu. Jeg nader. Kan ikke ligge foran lobby. Ja, der er udenfor. Altså, du holder line op, mate. Nej, det gør jeg ikke. Jeg blev blokket. Og han snukker den. Fint, bare vent på den. Jeg er hot. Ikke gå forbi, du skal hoppe over. En tæt rampe. Det gjorde de også før. Han står tæt rampe. Ja, rammet der under. Jeg holder bare lige ved sådan pusher. På hot. Det fader nu. Nu her. Cykler der. Ja, En dør. Op. Står foran C-cement. Hop over. Klar? Ja, hop over. Hopper. Ser ham ikke. Han er tagger. Bare, han hopper ned der. Tager lobby. Tager lobby, tror jeg. Jeg tror, de tager lobby. Ja, ind der. Hjælp mig, Headking. jeg skubber ind med en nu. Højre. Højre der. En udenfor, en der. Der er 2 der. En med der. En højre side, højre der også. Heldig. Nice. Også i venstre side der. Et skud. Tæt. Der var en udenfor. Sidste rampe. Det har han noget B. Jeg svær. Nej, det er Vi sourcer sgu lidt det her. Ja. Bare skal vi prøve at køre noget A-rush her. Jeg synes, Ja. vi skal bare give et forsøg. Skal jeg måle over flash? Jeg har lortesprung alligevel. Ja. Så en har net, ikke? Snak sammen om, hvad der går. Kan net. Jeg køber nade, jeg skal nok købe nade. Svar på at komme ud af døren. Shit, hverken. Jeg kommer lidt bagud nu, så hvis... Kom der døren. Nu har jeg Flash bag C-cement. Nice. Jeg Ja, ved. Jeg holder det oppe. Bare løb. Jeg møder ham, Jeg så... er frem. der er en bullet. Jeg er altid med bomben. Bare kom ned. Kom ned. Høj, Side død. høj, Høj. du. Nice. En rampe stadig i live. Gå ned. En hot. Tag ned. Åh. Han er bag side. Der er en hot. En. Ja, pusher lobby. Jeg spiller et dobbelt her. Ja, jeg sidder single. En Der er rampe i en hvert fald. rampe. Jeg holder mod rampen med du, så jeg kan du ikke prøve at se, om du kan... Ja, det ved jeg sgu ikke. En kommer ud af rampen nu, jeg holder mod mig i stedet for. Ja, jeg holder bare. Er det ikke begge to? Jo, begge to. Jeg kan må være bag dobbelt lige nu. Jeg skal bare måle på mig. Inden single. What? Ja, Ej. nå, okay, var der faktisk. Hvad fanden? GG. Kom ind. Det er et godt forsøg. God tid, vi har. Ja, det er det. Prøv med at kyde på en dag, gutter. Sådan er det. Vi kokser lidt i det, men... Ja, det var der også. Det var CT, vi havde fokus på i dag, var det ikke også? Så det Jo. er fint, ja. Jo. Det er typisk også. Det er ikke mappet, vi taber til.